Velkommen til Odin Havnepark. Her i Odin Havnepark har vi 500 gratis parkeringspladser. I Odin Havnepark har vi mange forskellige størrelser lokaler, hvor der kan være fra 2 til 300 personer. I alle vores lokaler findes der alt inden for AV-udstyr. Her har vi et af de mindre mødelokaler med plads til 8 personer. Her har vi vores kantine, hvor der altid serveres lækkert mad.